Jack, vinterens sidste træningskamp på dansk jord. 4-2 nederlag på udebane her i Farum til FC Nordsjællands U19-hold. Hvad står du og tænker efter den her kamp? Nå, jeg står og tænker lidt, at det var et fint hold, vi så ikke klarede at spille imod. Det vidste vi godt på forhånd, at det var nogle hurtige og kvikke spillere. Og skal vi kunne matche dem lidt bedre, end vi måske gør i dag, så skal vi nok være en lille smule bedre til at agere som en enhed inde på banen. Og der synes jeg, at vi er en lille smule fuldtålmodige i nogle dele af spillet, specielt vores forsvarsspil. Der gør lidt, at de får nogle enkle muligheder, fordi de er så hurtige på fødderne. Så når de får en millimeter, så udnytter de den. Nu venter der en træningslejr under varmere himmelstrøg. Hvad tænker du, at du skal få ud af det? Nå, men jeg tænker lidt, at nu er det lidt noget andet spil, vi ser kommer til at skal stå over for i både i den sidste træningskamp mod Holstebro og selvfølgelig også i turneringen. Og jeg tænker, at vi skal begynde at fokusere lidt på det. Nu har vi mødt hold, som måske har spillet på et lidt højere niveau, end vi selv har spillet på, og spiller måske en lille smule hurtigere, end vi er vant til os. Så nu skal vi måske mere arbejde med at sætte selve spillet, som jeg tror, vi kommer at være mere i boldbesiddelse de næste kampe, vi skal spille. Så det bliver fokus bare.